Kom lige her. Hey, hvad så? Hvem har hængt den der op? Helt ærligt. Kan I godt se det? Jo. Altså, det er måske det mest uoriginale fælge, jeg nogensinde har set. Det kan vi godt se. Ja, det kan vi godt se. Det er sgu ikke, det er ikke i orden. Det er sgu ikke i orden. Er nogen, der vil have den med hjem? Nej. Ud med den. Jeg smider den bare ud. Ja, ud med den. Ja. Ingen elsker Suzuki mere end Suzuki. Jeg er Suzuki, det er Anita. Hvad kan jeg hjælpe med? Hej chef, det er Johnny. Jeg kan godt komme på arbejde i dag, chef. Hold nu op, Johnny. Det kan du jo ikke. Jo, det kan jeg faktisk godt. Fordi, ser du, det viser sig, at min læge har lavet en fejl, chef. En stor fejl. Det viser sig, at den ikke er sådan rigtig brækket, chef. Den fungerer faktisk helt fint. Så det er bare en stor misforståelse, chef. Det tror jeg altså ikke på, Johnny. Jo, den er god nok. Så jeg kommer bare om 10 minutter. Nej, du er der ikke om 10 minutter, Johnny. Du skal slet ikke komme på arbejde. Ja, Suzuki, det er Anita. Hej chef, det er Johnny igen. Jeg vil gerne arbejde hjemmefra i dag, chef. Ingen elsker din Suzuki mere end Suzuki.